Hvis man var restaurantejer eller mesterkok, så var der i hvert fald rig mulighed for at samle råvarer til en god tangsuppe eller noget til sushi. I Snekkerstenshavns yderbassin havde der efterhånden samlet sig så meget tang, at det havde bundfældet sig. Det var havnfoden, der var begyndt at rive tang ud. Så gik jeg herned, og vi gik, så blev enige om, at vi skulle prøve at få tangen væk fra stranden, altså lave en rende, således at vandet kunne komme ind bagved. Gyde Niels blev sammen med havnefod Peter Clausen efterhånden så træt af alt den tang, så de på eget initiativ satte et projekt i gang med at få fjernet den massive mængde tang. De prøver sådan at få hivet lidt tang ud, jo. Og så er det jo flot, at der er nogle initiativer til at prøve at få fjernet tangen. Det er alle tiders. Men så meget tang, der er derude, og hvis det har fat i stranden, så kommer det aldrig ud. Jo, ellers skal de jo ikke sejle derinde. De er jo nødt til at rydde op derude. Og så var det kun at gå i gang. Og så næste dag, så fortsatte vi med både. Og vi havde Frederik med inden for juleafdelingen, der var frisk nok til at gå ud på tangen og sætte ankerne fast. Om det var lugtgener eller andre forstyrrelser, som tangen skabte, det var der nu delte meninger om. Kai havde ikke haft problemer med det. Nej, det er ikke sådan her mig. Det er fordi, det lugter helvede til hele Snekkersten. Det er nok nogle naboklager. Jamen, det har der været, men vi skal jo rydde havneområdet for tang, så ingen det er. Vi skal ud. Det har været rigtig, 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 rigtig slemt hernede. Og især op for de arme mennesker, der bor op på Gydevej. Det er ligesom om, det har stået der imellem husene deroppe og gået op ad Gydestien og helt op til Nørrevej. Sandfangermolen fik også sin del af skylden, fordi at husejerne mente, at molen fangede tangen, så den ikke kunne komme ud. Jeg ved det ikke. Der var mange historier om den der sandfanger der. Om det er det, der er årsag, jeg ved det ikke. Vind og vejr har nok mest indflydelse på det. I ellers ville tangen jo lægge sig langs med kysten. Du kan jo bare se på nordsiden der, eller på sydsiden, hvor der ligger op masse tang på sandstranden deroppe. Hav og strand har for det meste sin egen natur, og det er ikke altid, at mennesket selv kan bestemme, hvad Øresund finder på. Og når man har købt hus lige ved vandet, så må man lære at nyde den naturlige lugt. Og hvis den bliver for slem, så kan man jo altid lukke vinduet. Hvis folk frivilligt har valgt at bo der, hvor de har købt det hus, så må de jo også tage naturens lov. Så det kan vi jo ikke gøre noget ved. Men da Frederik han kom ud i sådan en heldragt og kunne få sat det ned i toppen af, så gik det i sig udmærket sammen med Ole Johansens og så Storespejl. Så fik vi taget en hel del der. Og sådan må det være, fordi det er, jeg vil tippe på, at det her vejer 500 kilo per kvadratmeter. Så der er altså nogle ton, vi har fået flyttet, der ikke skal over land, men der kommer derud, hvor det hører til.